Jamen, jeg synes, det har været rigtig godt. Det er jo meget konkrete anbefalinger. En del af dem handler om en gulerod i den anden ende. Altså, der skal være en motivation for det enkelte menneske og for virksomheden til at lave et virksomhedsrettet forløb. Det er meget banalt, meget af det, men det skal ud og virke. Jeg tror, vi skal lave en hylde af simpelthen pakker, som alle kommuner kan tage ned fra hylden, og så gælder det altså om at sætte tidligt ind. Det synes jeg blev understreget i dag. De flygtninge, der kommer hertil, de er dybt motiverede første dag, og den motivation aftager jo mere, de bliver rullet ind i det danske system. Og det er der, vi skal sætte ind. Aller første dag. Hvad er Danmark? Hvad er det danske arbejdsmarked? Hvad handler det om? Og hvilke muligheder har du?